Alt for mange børn og unge har det svært, og det har store konsekvenser for familierne. Det må og skal vi gøre meget bedre. Jeg kæmper for bedre og hurtigere hjælp til børn i mistrivsel. Vi skal være meget hurtigere til at hjælpe børnene i skolerne og ikke mindst i familierne. Og så skal sagsbehandlingsfristerne og lovgivningen selvfølgelig overholdes. Et godt børne- og ungdomsliv handler i høj grad også om fritidslivet. Derfor kæmper jeg for et stærkt foreningsliv, hvor alle vores lokale ildsjæle har rammerne for at skabe fællesskaber for alle. Alt for mange af vores klubhuse er ikke blevet vedligeholdt i årevis, og de står bare og forfalder. Det kan vi ikke være bekendt. Hillerød skal være et godt sted at bo for alle generationer, også når vi bliver ældre. Når vores ældre har behov for at komme på plejehjem, så skal der selvfølgelig være pladser nok. Derfor skal ventelisterne på plejehjem ned, og så skal vi selvfølgelig have et friplejehjem i Hillerød. For de ældre skal selv have lov til at vælge, hvor og hvordan de vil bo, også i deres sidste bolig. Jeg tror på, at vi kan skabe et endnu bedre Hillerød. Derfor håber jeg, at du vil stemme personligt på mig til kommunalvalget den 18. november.